Der sidder en pige på Randers station, perronen tom og forladt. Her er kun mig og jeg gælder ikke for nogen på en mørk og kold november. Sidder en pige på Randers station, der er ikke meget fremtid at se. I skæret fra sin nye mobiltelefon, sms'er hun det, der skal ske. Station, og nu hun rejst sin vej.
For toget er kørt, her er ikke nogen. Jo, der står en og venter på dig. Ud mod hele verden, er stedet i mig, hvorhen. Fri og let om hjertet, aldrig mere tilbage. Tilbage.